Da jeg kom hjem, så lige pludselig så hørte jeg, at Prince Harry kom til Danmark. Lige pludselig en dag i august-september måned 2015, så fik jeg en mail fra Veterancenter, der skrev, at de søgte veteraner til Invictus Games i Orlando. Lige da jeg fik den, der vidste jeg, at det var det, jeg ville. Jeg savnede lige sådan nogle ligestille, der kunne... Fordi jeg var på det tidspunkt så forvirret og kunne ikke forstå, hvorfor min krop gjorde nogle ting og så videre. Så jeg savner lidt et netværk af andre veteraner, og jeg kendte ikke nogen. Jamen, det var jo med at tage mig sammen, ikke? Og så komme ud og dyrke. For mig var det sport. Jeg gik ned i træningscenter, så startede jeg dernede, ikke? Men igennem hele mit forløb, der havde jeg lige meget været dårlig at have det. Så havde jeg kunne træne eller løbe en tur eller sådan et eller andet. Ja, jeg kom med i indendørsroning, ergometerroning og i atletik i diskoskast. Der tænkte jeg bare, at jeg kunne bare så godt tænke mig at møde Prince Harry. Men det lykkedes mig ikke at møde ham personligt. Så jeg prøvede igen at stille op i Toronto. Og nåede desværre ikke at møde ham personligt, fordi jeg vil gerne takke ham for, hvad han har gjort. Både for mig og for andre veteraner. Og da jeg kom hjem, så lige pludselig så hørte jeg, at Prince Harry kom til Danmark. Og vi fik en invitation, fordi at en af de ting, han satte pris på, det var, at han kunne møde os veteraner. Og der så jeg min mulighed. Så jeg tog over til det på Svanmøllen Kaserne, hvor vi mødtes. Alle dem, der har været med til Invictus Games, og så kom Harry også. Og vi spillede nogle spil over, og han gik rundt og kiggede lidt. Han begyndte også at stille nogle spørgsmål, og jeg var jo hurtig til at svare ham, fordi nu havde jeg ham endelig. Og han er så oprigtig og så ærlig, og man kan se, at han brænder for det her, og han lytter til, hvad man har at sige. Og der var jeg så igen hurtig med, at jeg lige trådte ud foran ham, og så gav ham den trøje, jeg havde roet i. I Toronto, og så sagde tak til ham, fordi at han havde fået det her op at stå, Invictus Games, og også fordi han har fået mig ligesom videre. Og han sagde så først, at det kunne han ikke tage imod. Men jeg insisterede på, at det var rigtig vigtigt for mig, og han blev også glad og rørt over det. Og dengang vi skulle stille op til fælles fotografering, der jeg ved ikke, om det var tilfældigvis, men der kom han op og stillede sig ved siden af mig og lagde sin arm omkring mig, og jeg gjorde det samme med ham, ikke? Så for mig var det en meget, meget stor dag. Det hele det lykkedes. Nærmest det, jeg tænkte fra starten af, ikke? Det var ligesom om, det kulminerede den dag. Man skal gå ind og finde de ting, man er god til. Altså for mit vedkommende var det jo sport. Det fandt jeg jo lige pludselig ud af, at jeg må kunne bruge det i min hverdag, ikke? Fordi det har givet mig så mange sejre, ikke? Og hvis der er andre veteraner, det kan jeg ikke sikkert, at de sport, det hænger dem langt ud af halsen, men så er de måske gode til at gå i haven, ikke? Eller gode til nogle andre ting, at det, så tror jeg, at det vil hjælpe en, hvis så er det, man fokuserer på. Og så bruger det i sin dagligdag. Det har virket for mig i hvert fald.